Så nu skal jeg til at rydde det her bord op. Så ja, så de her dressing skal jeg lige putte ind i køleskabet. Så har jeg puttet det ind i køleskabet. Og så skal jeg have de her ting i, hvad hedder det, vaskemaskinen? Nej, opvaskemaskinen. Så ja. Dåsen i posen. Så. Og sidste dåse. Så skal jeg hælde det her ud. Og så putter jeg det i opvaskeren bagefter. Jeg smider det bare lige i vasken, fordi ja, det gør jeg bare lige. Opvaskeren bagefter. Salat i vasken. Så. I opvaskeren. I opvaskeren med den. Med det. De var... Der var noget på. Hvor meget mellemrum skal der lige være imellem? Det er helt fint. Okay. Så længe de ikke står helt op i hinanden, du ved. Så der ikke er mellemrum mellem dem overhovedet. Det er fint. Sidste tallerken i opvaskeren. Og så mangler jeg bare lige det her. Skålen imellem. Her. Og så har jeg lige en mere. Og en mere, hvis jeg lige kan få den i. Sidste i, og den kommer ikke stå der, så den må stå der. Og sidste skål. Den må lige stå sådan her. Og nu kopperne i der. Sidste i. Og så er jeg egentlig færdig, tror jeg. Så kan vi lige... Ups. Så har vi lige lukket den, og så skal jeg smide en dut i med den her. Ups, den skal herind, sådan der. Så lukker jeg den. Og så